Ja, altså nu, de billeder, der hænger her, er, som det fremgår, abstrakte billeder. I virkeligheden så har jeg jo allermest i mit liv været tegner og akvarelmaler, og det vil sige, at jeg har arbejdet med motiver, som var uden for mig, og som jeg så forsøgte at give en særlig ekspressiv udstråling, om man så må sige. Og det er kun her i de sidste 5-6 år eller sådan noget, at jeg har arbejdet abstrakt. Og det er en ganske anden sag, kan man sige. Fordi der er pludselig er det nogle helt andre præmisser, man arbejder med, hvor man, når man arbejder efter motiv og skal på i en eller anden forstand have det til at ligne, så har man præmisserne givet i motivet, hvorimod når man arbejder abstrakt, så er det en selv, der skal skabe de præmisser, man arbejder på. Så det, der bliver tilbage, om jeg så må sige, for mit vedkommende i hvert fald, i den måde, jeg arbejder på, det er at nå ind til det, man kunne kalde det rene udtryk. Det, hvor der ligger ikke et eller andet forhold, sådan et virkeligt forhold, som man skal tage stilling til. Det er billedet selv, man skal tage stilling til. I farverne og i kompositionen og hvad det nu kan være. Om tilskueren så vil indlæse motiver i det, stemninger i det, forskellige udtryk i det, det vil jeg slet ikke blande mig i. Og det er jo for så vidt kun godt, hvis det faktisk gør indtryk på folk, naturligvis. Et andet forhold, som er vigtigt for mig, når jeg arbejder abstrakt, det er, hvad skal man sige, at man kan zoome ind og ud af billedet i den forstand, at detaljen er lige så vigtig som helheden. Altså der er ikke i den forstand de rene flader. Jeg arbejder hele tiden med nuancer i farverne, så billedet også er noget, når man går helt tæt på og bare kigger på et lille bitte udsnit af det, lige så vel som når man ser helheden ved at stå langt fra. Det skal kunne virke i alle dimensioner, kan man næsten sige. Altså i alt, hvad jeg har arbejdet med som billedkunstner, både som tegner, illustrator, jeg har illustreret en hel del bøger efterhånden, og også i mine abstrakte billeder, det er tvetydighed. Der må gerne hele tiden være en tvivl eller et spørgsmål, som man, hvor det ikke giver sig selv umiddelbart. Og der arbejder jeg så i de her abstrakte billeder med nogle klare linjer, som hele tiden bliver tvetydige i den forstand, at de er lige ved at gå i opløsning hele tiden. Der er hele tiden noget, der er ved at gå i opløsning, eller omvendt, der er hele tiden noget, der er i opløsning, som er ved at samle sig. Jeg har i mange år arbejdet med håndgjort papir som en del af mit billedudtryk. Dels som collager, og også efterhånden som en skrevet del af billedet, som jeg så bemaler og arbejder videre hele tiden med farver og med stoflighed. Jeg kan godt lide forestillingen om, at man kan aktivere en sans mere. Du får den der reliefagtige virkning, eller jeg får. Og hvis man rørte ved det, så vil man få aktiveret endnu en sans, fordi at strukturen er så forskellig i de forskellige papirsorter, jeg bruger. Og indimellem så indgår der også nogle tegn og nogle skriftbilleder, som jeg forestiller mig er sådan en måde at tage verden ind på, eller tage fortiden ind på, fordi nogle af de der ting, der indgår i billederne, er også antikvariske gamle bøger og sådan noget. Jeg arbejder meget i grønne og blå og samtidig helt røde farver og monokrom røde billeder. Og det synes jeg er meget spændende. Og også hvide. Der er et par farver, som jeg går langt udenom. Jeg har det meget dårligt med violet, så den indgår ikke ret tit i mine billeder. Det kan være, at den sniger sig ind, og så får den måske lov at blive der, fordi så har jeg i hvert fald ikke selv skulle gøre en indsats for at kunne arbejde med den. Men ellers er det sådan de der jordfarver og grønne og blå og røde farver, jeg arbejder med.